Her har vi så Mongol-lejene 2009. For satan, de ligger hårdt ud. Det er Mette der, hun svinger mormorarmene. Der er fuld flomme på der. Der havde vi kampskridt for Line. Den hvide russiske bjørn. Stop! Og Line, vores hvide russiske deltager her, har nu... Og her kom der så en hund på banen. Vi ved ikke, hvad der sker, om det er sabotage. Det er flot, det der. Det er flot spil fra Line, den hvide russiske bjørn. Så er der en lille hund på banen igen. Det er sabotage. Det kan godt være, at den hvide russiske deltager Line siger, hun har barberet sig under armene, men det kan vi ikke se på den her video. Der hænger jo fandme et urskov ud af den anden verden. Og det er det nye hit her, det er, at deltagerne prøver på at bestikke dommerne med at tage tøjet af her. Det er strip-tang-tennis. Vi kan se Mette her har iklædt sig en stuepigeuniform. Og her